Her har vi Ida. Hun er i gang med at tænke ud af buret og få en vild idé. Her har vi Jan. Han er også ved at få en idé. Det er en stor idé, kan vi allerede afsløre. Ida fortæller Else, at hun har fået den idé, at Zoe skal have en guldhamster, som børnene kan prøve at røre ved. Det synes Else er en kanon idé, og hun tilbyder at undersøge, hvad det koster at føre ideen ud i livet. Jan tænker stadig stort. Meget stort. Jan fortæller Troels om sin store idé, og om han vil være med til at udvikle den. Det vil han, og han foreslår, at de skal hive Annette ind over, da hun ved noget om pattedyr. Store pattedyr. Ida og Annette møder op på Vild Torsdag, hvor der er fyldt med Zoe-medarbejdere med gode idéer, de mener kan realiseres inden for de 10.000 kroner, der er til rådighed denne gang. Ida præsenterer deres idé om at købe en guldhamster til børnene, der besøger Zoe. Alle fremmødte er enige om, at det er en god idé. Men denne vilde torsdag er der så mange gode idéer, at de bliver nødt til at vælge mellem de idéer, der skal realiseres nu. Jan, Troels og Annette er i gang med at udvikle deres store idé, da det i sandhed er en stor idé. De vil nemlig købe en blåhval til Zoe. Intet mindre. De bliver enige om at tale med en af Zoes idécoaches om udviklingen af ideen. Idécoachen råder dem til at finde ud af, hvad projektet vil koste, og hvor akvariet til blåhvalen skal stå. På Vild Torsdag stemmer de fremmødte om, hvilken idé, der skal have støtte denne gang. Og det bliver Ida og Bentes projekt med guldhamsteren, der bliver valgt. 2 uger senere er guldhamsteren indkøbt, og de første børn kan kæle for den i Zoe og begynder at plage forældrene om, at sådan en vil de også have. Jan, Troels og Annette har i mellemtiden fundet ud af, hvad det kræver at få en blåhval i Zoe, og hvad det koster. De præsenterer ideen for Steffen, og sammen vurderer de, om ideen er klar til at blive ført ud i livet. Det er den, og 2 uger senere er ideen købt. Zoe skal have en blåhval. 2 år senere er Jans idé blevet til virkelighed. Og gæsterne i Zoe kan nu nyde synet af en ægte levende blåhval for første gang i havens historie. Det var historien om en lille og stor idé, der blev til virkelighed. Nu er det jeres tur til at tænke ud af buret og få jeres vilde idéer ført ud i livet.